Pludselig hører man om en helt ny piratradio, der huserer fra de københavnske tage. Og i studiet kan vi byde velkommen til talsmand for byens radio. Og jeres juridiske forhold er ikke helt afklaret, så her der deltager du under dit dæknavn. København! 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 Formålet med byens radio er primært at spille de ting, som vi synes, der foregår i København, som ikke bliver dækket af de andre radiostationer. Vi er en kreds af enormt mange musikere og kender mange mennesker, der laver musik. Og synes på alle måder, at der mangler en platform til at udbrede det musik, der foregår i den københavnske undergrund. Hej, Munke! Du kører rundt i gaderne og kalder på benzinet. Du kører rundt i flammer, når du pejler de pirater, der sender radio i din radar. Vi kommer og tager dig. Resistance, B-Magic Samples, Fredags Late Night DJ, Jane B, de revolutionære København overgiver sig aldrig, byens radio for life. 89,7 op i den, ligesom 101 kommer gade af ven. Den er pirat, og det er din allerbedste ven. Kriminelle musikere kalder på dig igen. Hvis du ikke kender den og tænker, hvad er den, bor du nok i Hellerup, måske magasin. Du kan ikke høre den på nettet, for vi er pirater på de bølger, der vil sende det her. Tracks fra din undergrund, så pejlige bouncer. Ryster den by, og du ryster de mauser. Ryster de baller, ryster de dansker. Ryster dit sind, og ryster de panser. I stedet for bare at få at vide, at det er ulovligt.